Kom lige ind på en gang. Hvad laver du? Jeg står og filmer. Det er mig, der er PR her i området, du. Hvad sker der? Hvad er vi ude i? Er det hårde betingelser? Jeg siger til dig, at de blev drillet tidligere, du. Jeg går og filmer hele tiden. Hvad sker der herinde? Hvad er vi ude i? Er det hårde betingelser? Ukuruguk. Ukuruguk. Hvad så? Så er PR tilbage igen? Ja, det er dejligt. Han kommer altid, når I er her. Hold da kæft. Så er der bølger i sovsen. Så er der bølger i sovsen. Har du ikke sådan en stor klump liggende til os, som vi kan tage med? En klump? Ja. Hvad for noget? Der er falddyk et eller andet. Roca de la Coca. I'm the baddest Chicano in the barrio. Mama Guevo. Mama El Coca. Selvfølgelig bader vi der. Det er dejligt. Det er sommer, er det ikke? Er vi ikke i Danmark? Det er vikinger. Vikinger. Undermåler. Håndlanger. Skidesprællere. Hvad er vi ude i? Ja, nu har jeg selvfølgelig heller aldrig prøvet at få sådan en rigtig viking. Nej, jeg er ikke så lidt. Nej, det er det. Alle man skal klare.